Her er Jakobsmanden, der om nogen leverer succesen for FC København. Han går fra den ene gode oplevelse til den anden. Molde i torsdags, Silkeborg. Der blev massakreret i søndags, og nu er altså FC Fredericia, der står på skud. Der skal blive spændende at se, hvordan det her det udvikler sig. Nu skal forsvaret ind og hjælpe Markstrøm, fordi jeg tror, der kommer en afslutning fra Vingård. Direkte på mål. Og med det, vi har set, så er det bliver en chipper her. Nå, alligevel frækt ind mod Victor Piller. Det er Bolaños, og så står det 1-0 til FC København. Så tempomæssigt ikke kunne være med, men det er altså en standardsituation, der bliver sådan en halvafværv. Der er ikke en eneste i returområdet til at samle Bolaños op. Vi har egentlig forventet en afslutning på mål her. Den kom ikke, så bliver den hættet væk. Og det i det returområde her, der skal der selvfølgelig være spillere klar til at tage fat. Men godt sparket ind med venstre foden af Bolaños. Det er meget symptomatisk, synes jeg, for det vi har set fra Fredericia. Det bliver lige ved og næsten. Ja, nu er de faktisk på bagkant her. De er undertal i deres forsvarsspil nu. Nikolaj Jørgensen med aflevering der, og så står det 2-0 til FC København. Christensen godt frem, og der er ikke offside mod Jørgensen. Santina rykker ind centralt. Nikolaj Jørgensen med et flat indlæg blokeres udmærket i første omgang. Thomas Christensen kommer styrtende der og lægger den ind, og han lægger den også. Ind bag keeper Ting Markstrøm, og så står det altså 3-0 til FC København. Med 40 meter løb. Den aflevering af Thomas Christensen, arkitekt bag. Nikolaj Jørgensen forsøger egentlig tidlig indlæg mod Santi. Det er blokeret, og så kigger han op, og det er altså Thomas Christensen, der dukker op her. Og der kan vi sige, at det kunne være forhindret flere gange. Der er ikke nogen, der har taget løb med Thomas Christensen, og jeg vil også sige Markstrøm. Og så var der ikke grund til at bruge mere tid på det her.